Onsdag blev det sidste spinkle håb for en ny midtbyskole slukket. Vi har fulgt indstillingen fra vores forvaltning om ikke at bygge en ny skole, men bruge alle de 340 millioner på at renovere så mange matrikler som overhovedet muligt. Vi har jo gjort det, vi har gjort op behovet på bygningsmassen, på indeklimaet, altså CO2 og sådan noget, hvordan er det at gå i skole der og være der, både som voksen og barn. Og så er der selvfølgelig også læringsmiljøerne. Har vi de faglokaler, der skal være? Ser alle eleverne, læreren og sådan noget i nogle de ældre klasser og sådan noget? Så det er, men læringsmiljøerne er primært, har vi madlavningslokaler rigtigt? Har vi det, der hedder formning? Det hedder jo billedkunst og alt muligt i dag. Har vi de rigtige faglokaler, musiklokaler? Nogle fag er blevet nye prøvefag, så der skal vi tilpasse skolerne. Så vi har faktisk lige reserveret alle 340 millioner og faktisk en lille slat ekstra, som vi ikke har fundet endnu. Kirstinebjergskolen, afdeling Havepladsvej, er i ringe stand. Jo, og derfor er den også prioritet 1, og det er den, der er sat rigtig mange penge af til, og den går vi allerførst i gang med. Prioritet 2 er ude på Skjoldborgvej. Prioritet 3 er faktisk også i Kirstinebjergskolen, der ringvej. Og så er den fjerde, der er kommet med, det er ude på Krogsagervej. Og så er der sat reserveret 40 millioner til specialskolen Frederikshøje, som vi lige skal have en lidt mere proces på, hvordan vi gør det bedst. Fordi der er det ikke kun renovering, det er også, at de skal bruge noget mere plads. Og det vil vi gerne sikre, at det sker på den rigtig gode måde. Selvom at det er mange penge, så rækker de ikke helt. Vi kunne have brugt 600 millioner, vi har brugt alle 340, og jeg er super glad, hvor tit får man lov i en kommunestørrelse som Frederikshøje at bruge 340 millioner. Men det er jo klart, at der er også nogle skoler, der ikke får noget lige i denne omgang. Det er selvfølgelig også nogle af dem, vi har været besøgt de senere år. Men vi er i hvert fald glade for, at, og det var faktisk også rimelig hurtigt, vi blev enige om at bruge de 340 millioner på det, vi finder er den bedste måde. En ny midtbyskole blev valgt fra. Der er to store parametre, og så er der nogle mindre. Den store parameter er, at det er for dyrt, både med grundkøb og med skolens bygningsmasse. Selvfølgelig især nede i Kanalbyen. Der var også foreslået nogle andre matrikler, som ikke var så attraktiv, for eksempel Fosgrunden, som jeg jo håber, der skal bygges et fæstningscenter på. Det var den ene ting, at det simpelthen bliver for dyrt, tager en kæmpe lunch af de 340 millioner. Og den anden er, at prognoserne siger, at der ikke er elever nok. Og den tredje og lidt mindre ting, men som alligevel er væsentligt, det er jo også trafikspørgsmålet og sådan noget. Og der vil vi gerne, jeg tror faktisk, om måske 10-15 år bliver der bygget en skole dernede, men på nuværende tidspunkt er der ikke behov for det. Og så vil vi sige, at vi har jo holdt op imod, hvor mange andre skoler vi når for de 340 millioner. Hvor langt vi når at renovere både det, vi kalder klimaskærm, altså tag og vægge og alt det indeklimaet. Hvor behageligt er det egentlig at gå i skole? Hvor meget luft bliver der skiftet? Og så selvfølgelig læringsmiljøerne, som jeg sagde, at vi har rigtig moderne madlavningslokaler og sådan noget. Og ligeledes også gruppelokaler til eleverne og sådan noget, så vi, at de skoler, vi renoverer, fremstår moderne. Og lægger de tre ting sammen, så er det den rigtige, efter min mening og efter udvalgsmening, den bedste beslutning, vi har taget i dag.